Hvad så alle sammen? Mit navn er Jeppe, og jeg er igen sammen med Papa Michael. Er du klar eller hvad? Hvordan kunne vi ramme så meget ved siden af? Ej, det går helt ondt. Åh, skal vi prøve igen? Ja. God start, en god start. Nå, Papa Michael, er du klar til at se noget trylleri i dag? Så klar. Fedt. Yeah. På en af mine tidligere videoer skrev jeg en kommentar, hvor jeg spurgte jer, om I godt ville have Papa Michael med i en tryllevideo. Og ja, det ville I godt. Så nu er det op, at skulle endelig. Til dem af jer, der ikke vidste, så har jeg tryllet, siden jeg var en 11-12 år gammel. Men jeg har holdt en pause på 3-4 år nu her. Men jeg starter stille og roligt op igen. Og jeg har lavet 3 videoer på min kanal, hvor jeg tryller for 3 forskellige YouTubere. Så klik på dem oppe i kortene, hvis du ikke har set dem. Og nu skal vi trylle for Papa Michael. En tryllekunstner skal altid lige være varm. Ligesom en sportsmand, ikke også? Så skal lige være varm. Så jeg skal lige være varm med min lille finger her. Prøv at se. Lad lige være med det. Yeah. Sådan er det bare. Oh fuck, man. Nej. Jeg kan det. Kan du gøre det samme? Nej. Fuck. Det gør det lort. Det gør det lort. Men hvor du er, nu er vi varme. Er vi klar til det allerførste rigtige trylletrik? Nå, til det første rigtige trylletrik skal vi bruge 2 gule elastikker. Undersøg dem lige. Er der noget galt med de her? Eller er de bare 2 ganske normale elastikker? De er gule. De er gule. Hvordan er den til den her? Ja, de er fine. Er de fine? Ja. Perfekt. Jeg har en gul elastik på min pegefinger og en gul elastik på min ringfinger. Michael, tag din hånd og knyt næven på den øverste del af den øverste elastik. Ja. Og så knyt alt, hvad du kan. Sørg for, at jeg kommer ud. Ja, lige præcis. Sørg for, at jeg kommer ud nu, okay? Ja. Du er på den øverste elastik nu, ikke også? Ja. Du holder godt fast? Ja. Ikke godt nok, for nu er du faktisk på den næste hernede. Vi kan lige prøve igen. Du er på nummer 2, ikke også? Ja. Bum, så er du på nummer 3. Nej. Og den aller sidste, ikke også? Ja. Bang, så sådan der. Og så er du på den sidste. Og prøv stadig at have næven knyttet. Jeg vil ikke kunne komme ud på nogen måder. Du har fuldstændig næven knyttet, men alligevel så formåede jeg at komme ud af din hånd. Jo, flot. Fedt, mand. Fung, gjorde du det? Ja, det er lige det. Til det næste trylletræk skal vi bruge en kuglepind lige om lidt og et spil kort, fordi et spil kort er jo bare en tryllekunstners yndlingsting. Michael, ja. Jeg har et spil kort. Ja. Alle sammen er forskellige. Det er de. Ja. Og hvor du er, også på bagsiden, der er de alle sammen også røde. Stille og roligt der, ind og snyd. Vi giver dem en hurtig vanding her. Bum, bare lige hurtigt. Vil du ikke tage et kort? Ja, jeg tager det der. Jeg må ikke se det. Nej. Kig på det huset, og så vis det til kameraet. Ja. Og du må også godt skrive dit navn på. Okay. Den kuglepen der. Ja, det gør jeg. Ja. Ja, og så viser det til kameraet. Ja. Ja, og så bare lidt med forsiden nede på bordet, så jeg kan se det. Okay? Ja. Fedt. Okay, Michael, vi har spillet kort her. Mm-hmm. Og i stedet for bare at lægge dit kort ind i spillet, så skal jeg finde det, så gør det på lidt mærkelig måde nu her. Ja. Jeg tager cirka halvdelen af kortene og vender momsen her, ikke også? Jo. Så I kan se her. Halvdelen er vendt, halvdelen er ikke vendt. Og så rifler jeg kortene ind i hansken her. Sådan her. Så du kan se, at nu er de blandet med forsiden opad og forsiden nedad, ikke også? Mm. Det er lidt smule dårligt, men fint nok. Vil du ikke prøve at skubbe den sammen? Jo, selvfølgelig. Jeg vil ikke gøre noget, for så tror jeg bare, at jeg laver en eller anden fingerfærdighed. Og det gør jeg virkelig ikke. Det er bare... Sådan. Fint nok. Nu er kortene simpelthen blandet med forsiden opad og forsiden nedad ind i hinanden, ikke? Det ser fuldstændig katastrofalt ud, ikke? Ja, vil du ikke tage dit kort og lægge det med forsiden nedad ind i spillet? Jeg er ligeglad, jo, hvor. Bare gør du det. Du er ligeglad, hvor. Jeg er bare med forsiden nedad. Er det gjort? Ja. Fantastisk. Samler vi kortene og lægger kortene ind i spillet her. Og lukker dem. Gør vi sådan her. Så skete der nemlig det, at... Alle kortene er nu vendt med forsiden nedad. Alle kortene, men ikke alle kortene, fordi der er faktisk et kort, som er spar 3, som ikke er med forsiden nedad, men er forsiden opad, hvor der står Michael på.
Det er jo mere end åndssvagt. Ja, det er fucked up, ikke? Er det ikke fedt? Og du kan se, at det er legit, det her. Og prøv at, jeg har også set mange af jer skrive ned i kommentaren. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Hvor du være? Det er også sådan, det skal være. Altså, det er perfekt. Det er det, jeg går efter, at I ikke fatter en skid af det her. Det er det, det handler om. Det er lige præcis det, det handler om. Til det næste trylletrik, der skal vi også bruge elastikker, men vi skal kun bruge én. Vi har en gul elastik her. Vi kan lige prøve at tage din hånd her. Hvis du lige gider at holde din hånd på den her. Og så hiver du bare. Alt jeg kan. Ja, nej, stille og roligt. Og så lidt hårdere. Ja. Arh! Ej, hvad skete der der? Det gik igennem min hånd. Det gjorde. What the fucker? Jeg elsker din reaktion, det er det fedeste. Du er dygtig. Fedt, man. Vi kører videre til næste trylletrik. Til det næste trylletrik skal vi selvfølgelig også bruge kort, og ja, jeg har et nyt spil kort med hver eneste gang, fordi jeg cirka har 100 spil kort på mit værelse. Jeg har samlet på kort, der var lille, ikke også? Altså, fed hobby, ikke? Kunne du ikke give mig en blanding? Det er smukt. Du skal lige gøre det der, ikke? Skal jeg lige gøre det? Det er jo ikke helt så godt som dig, men altså, det er deroppe af, vil jeg sige, ikke? Det er skide godt, ikke? Og alle kortene er forskellige, som sagt, ikke? Det er klart, de er værds. Perfekt. Michael, vil du ikke tage kort? Jo, det er lige godt. Det er det her. Kig på lusten. Jeg må ikke se det. Vis det til kameraet. Jeg må ikke se det. Okay? Har du set det? Ja. Fedt. Læg det med forsiden nede på bordet, så jeg kan se det. Ja. Fedt. Okay. Vil du ikke bare stoppe på et tidspunkt? Ja. Stop. Stop der? Ja. Lægger dit kort der og lægger kortet ovenpå. Bum. Nu er dit kort cirka i midten, og jeg vil prøve at finde det der midt, men jeg ved, det er cirka i midten, ikke også? Ja. Vil du ikke prøve at tage en del af bunken og lægge den herover? Vi gør det. Det er helt ordet ovenpå. Du må godt gøre det en gang til. Ja. Du må godt tage mange kort, du må også godt tage lidt kort, det bestemmer du fuldstændig selv. Der. Vil du gøre det en gang til? Mhm. Du må også godt tage mange, du må godt tage lidt kort. Fedt. Er det fint der? Det tænker jeg. Fedt. Hvor du er, Michael? Nu gør jeg lige sådan her. Ja. Nu skal jeg prøve at finde dit kort. Vi ved, du ligger her, og hvis du kan se dit kort, du skal bare være helt stone face, ikke også? Det her, det er det ikke. Det er hjerte 6. Bum, mand! Og kunne du gætte det? Jeg kunne sgu ikke gætte det. Og prøv at høre, I har faktisk muligheden for at lære det her trylletrik her. Skriv det ned i kommentaren, hvis I godt vil lære det trylletrik her. Det kunne sgu være grineren, hvis jeg lærte nogle af jer derude at trylle. Og så få den her reaktion fra jeres forældre og jeres venner. Fordi prøv at høre, det er det fedeste at få den her reaktion her, hvor de bare ikke fatter et skid af, hvad man laver. Og det er så simpelt det trylletrik her, altså alle kan lave det. Så skriv det ned i kommentaren, hvis du godt vil lære det trylletrik her. Jeg skal lige have det der over der. Nå, han fucker han. Prøv at se. Hvis jeg nu tager det igennem her. Kigger du? Ja. Du er så fucking dum, der. Ja, det er helt vildt. Hvis I gerne vil have flere tryllevideoer fra Jeppe, så giv den et kæmpe stort like. Ja tak, og hvis du ikke har subscribet til min kanal endnu, så skynd dig at gøre det, for prøv at høre, der kommer mange flere tryllevideoer og mærkelige og fede videoer, end bare den her, og det vil du gå glip af, det lover jeg dig for. Og så skriv lige alle sammen i kommentaren, Parfra Michael er legende, fordi Parfra Michael er legende. Lame er dejlige.